folkens. I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en krans ud af blade. Det første, I skal gøre, er at tage nogle blade på, men ikke helt ned. Men I skal nemlig ikke tage blade på, fordi så falder de bare ned. I skal først binde sådan en lille knude her. Det må godt være sådan en knude. Den skal ikke være helt bundet. Så tager jeg bare flere og flere blade på. Så bliver den større og større. Hele tiden. Nogle gange kigger jeg væk, det er fordi der er 2 mærkelige mennesker, der hele tiden glor på mig. Det er dem, der griner. Så skal I bare blive ved. Så bliver den større og større. Til sidst, så skal I bare binde sådan en her rundt om stoltråden. Sådan. Så skal I bare tage flere blade på rundt omkring. Det var bare det. Hej hej!